Kan det virkelig passe? Tre påstande om VM til forskeren. Spillerne i en VM-kamp løber faktisk så meget, det svarer til et halvmarathon. Spillerne under VM de varmer op i snit 3 km, løber i snit 11 km under kampen, altså 14 km sammenlagt. Og når man så kigger på bevægelsesmønstret i fodbold med forlænsløb, sidelænsløb, baglandsløb, masser af driblinger, afleveringer, skud, taklinger og hop, ja, så skal man faktisk gange med halvanden i forhold til den tilbagelagte distance. Så 14 gange 1,5, det er 21 km. Det svarer altså til øh, energiomsætningen øh, og belastningen i et halvmaraton. Så man kan godt forstå, at det tager tre dage at restituere fuldt efter en VM-kamp. I VM-lejren trænes kun teknisk-taktisk træning, for man kan ikke nå at ændre den fysiske form. Det er i hvert fald ikke rigtigt, landsholdspillerne i øh, VM-lejren. Særligt de, der får meget få kampminutter, de kan ændre deres fysiske form rigtig meget, både positivt og negativt. Ikke mindst evnen til at lave gentaget, intenst arbejde, som er så vigtigt i moderne topfodbold. Så derfor så skal den teknisk-taktiske træning i VM-lejren suppleres med veldoseret, højintens træning. Tre træningsformer. Intervaltræning med høj puls mindst tre gange om ugen. Sprinttræning med retningsskift mindst to gange om ugen. Og så også anaerob, hurtighed, udholdenhedstræning en gang om ugen. Det er den perfekte opskrift. VM-kampenes intensitet er højst i starten af første og anden halvleg, hvor spillerne er friske. Intensiteten er meget høj i det første kvarter af første halvleg. Men faktisk er intensiteten ikke særlig høj i starten af anden halvleg. Og det skyldes, at spillerne på de fleste hold de sidder stille i 15 minutter i halvlegspausen. Og vores forskning viser faktisk, at... Sprintevnen og hoppeevnen falder markant i halvlegspausen, og at musklerne og kernetemperaturen faktisk bliver så kolde, at det ikke er optimalt. Og derfor anbefaler vi, og har også afprøvet for herre- og kvindelandsholdet, at man genopvarmer 5-7 minutter med lav intensitet, så man er klar til starten af anden halvleg.